Ja, nu sidder vi her foran Babyhome. Vi skal hente Chambade, som er den lille dreng ude ved den fattige familie. Så skal vi ud til familien og grave og så og alt muligt. Grave. Spise med hakke. Hakke. Det kan jeg også sige. Og så skal vi spise, hvor Pastor Thomas' kone har lavet lækker lokal mad. Hvad er der ellers? Hvorfor skal I ud og grave? Vi vil hjælpe ham med at komme i gang med at dyrke. Kan han ikke selv gøre det? Han er vist meget svag og har HIV, så det kan han vist ikke lige gøre. Så vil vi lige hjælpe ham i gang med det. Så det er simpelthen en god gerning. Ja, vi får ikke noget for det. Og vi har også lige et par soldaterkammerater her. Bare klar til arbejde. Er I det? De var ude og hakke. Og det glæder jeg simpelthen til. Helt vildt. Vi savner skovle. Ja, det er godt. Ja, så er vi her hos Pastor Thomas, og nu gør vi klar til at skulle køre ud med madrasser og senge. Og folk er klar her i bilen. Selv Daniel er klar. Så er vi kommet frem her, og vi skal spise kylling i dag. Så Chambades far, han var meget glad. Han dansede rundt her, da vi fortalte, at han skulle have senge og madrasser og alt muligt. Og her har vi de unge mennesker, de har lige bøjet nogle senge ind til. Ja. Lækre senge. Så er vi næsten sengen ind. Så vi går lige ind og kigger på det. Det skal blive godt. What are you saying to this? I think this is a lovely thing. It's a miracle for this family, for them to have a house, beds, everything for them. I really believe that it is a miracle. It is. John Chris is with us today. Yeah. Og der bliver lige både sengen ind her. Ja. Okay, we need to open the strings. Vi skal finde nogle pinde til myggenet, ellers så kan det ikke få myggenet på. Så den her, den skal herind og stå. This is going to stay here in the corner, over there. Okay. Kan I gå væk? Ja, vi skal gå væk. Well done, Thomas. Pastor Thomas is also with us today here. Yeah. He went to buy the chickens. Great blessing. Yes. Så kommer madrasserne. Bare behold plastikken på. Behold plastikken på. Ja, fordi det tror jeg, de vil være glade for. Behold plastik på. Behold plastikken på. Ja, så bliver det bare møgbeskidt. Sådan. Godt. Så skal vi have tæpper, sengetøj ind. Hvad laver I? Okay. Nej, vi lader os ræse sengen. Skal du ikke gøre det? Så Ida, kan du rene seng? Du har prøvet det før. Daniel, han kan nok ikke rene seng, vel? Du har altid haft mor til det. Du kan faktisk tæpperne ud til mig, Fænge. Ikke på Sjælland, der er det, vi redder sengen. Men nu er vi også i Afrika, så hernede hedder det også ræger sengen. Sådan. Wow. This is beautiful. Fantastisk, du.
Well done, Silas. Thanks a lot. Well done to you. Og så er der nogle kyndige kvindehænder her, som ved, hvordan man reger sengen, ikke også? Vi skal have lanet på først, ikke? Ja, der er laner. Hvad med puder? Pillows? You didn't buy pillows? Bananga. We need to do that. Okay, jeg går hjem og henter nogle puder. Pillowcases. We need to buy pillowcases. Når jeg kommer igen i eftermiddag, så finder jeg lige nogle puder også. Og det skal jo altså være... Det skal være udstrakt. Karsten, så gør du det selv. Nu lyder du ligesom Marianne. Ja. Det er virkelig et stort dreng. Jeg sender den her film til Marianne, ikke også? Så kan hun se, hvordan du er virkelig. Ja, det ved hun godt. Thomas, do you know how to do that? Your wife taught you. Well done. Okay, så er vi ude i haven her, så vi er gået i gang med at hakke her i jorden. Familien har allerede selv... Så familien her har allerede selv plantet en lille smule majs. Og her har vi champadé. Og drengene er gået i gang. So you need to stand here. Og Brenda, you are the African, so you just allow the Muzungus to stand. No, I was the first one, that's cool. But I can still kick. Yeah, that's good. Ja, men planen er jo, at vi skal have ryddet helt op til det træ, der er deroppe. Eller i hvert fald, vi rydder så meget vi kan.